Goddag og velkommen til Turneringens lodtrækning 2010. Vores kameramand, han har svært ved at se 2010, det er V-året, og hvis det ryster, så er det fordi vores kameramand, han har svært ved at mærke de to mand sammen. Temaet i år, det bliver til den her lodtrækning, at vi prøver at køre lidt tempo på. Det kan vi rigtig godt lide. Så derfor skal du lige pludselig over i. Nu er det stærkt. Lydmand skruer ned. Det vi gør. Slik. Der er slik. Det er bare for sjov. Og det her, der er vores navn i. Så har vi en pande med noget islagkage. Det kan være, det bliver sjovt senere. Vi trækker nogle navne. Nummer 1 kommer til at stå der, nummer 2 kommer til at stå der, 3, 4 og så videre dernede af. Der står bare her, det er hvis man er oversidder. Ja, det vil sige, det her det er faktisk ikke nogen, de er væk. Det er ikke derfor, det hedder bare, det ved jeg ikke. Men man skal være, hvis man bliver trukket ud fra den der, så sidder man over i det, der hedder 8. finalen. Og hvis man bliver trukket der, sidder man over. Hvis man bliver trukket der, som er der sidste, så sidder man over. Altså er man direkte i kvartfinalen. Sådan der. Og så kører det kvart, semi og finale til allersidst. Men nu går det stærkt. Skal vi ikke bare starte? Yes. Men nu går det stærkt. Må vi tage en gang. Første mand. På 10. Eller i hulspilsturneringen. Det er mig. Det er sjovt. Sådan der. Så kommer jeg til at stå der. Nu skal jeg spille mod hvem skulle du ud i allerede første runde. Det skulle meget stærkere, for så når vi ikke YouTube et klip. Sådan der. Et klip. Et klip. Ej, det gik stykker. Det er det, der er gået stykker. Det er Jean Bat, a.k.a. Jon Kø. Det er sjovt, fordi ham skulle ud sidste år. Det er godt mission. Det bliver frødhæld igen. Hvad er din tur? Den var der. Jeg tager noget slik. Du skal ikke slukke mig på med. Nej. Sådan der. Kim! Til at få laveste handicapper nogensinde overhovedet. Oversidder! Kim skal spille mod. Nej, Kim skal gå Nej, Kim direkte står. kvartfinalen. Det er spændende. Så jeg skal møde vinderen af Allan eller Jon. Så vi skal spille sammen, det bliver sjovt. Hvad hedder det? Så der skal han stå. Jeg kan ikke få den her åbnet. Tryk. Tryk på den. Nej. Giv mig den. Om der er noget så fint. Lars! Lars! Skal spille mod. Vil du have det? Der kan man så trykke der. Sådan. Hassefar! Skildpadden Lasse. Mod. Nej. Det er helt tilfældigt. Og hvis I kan lægge mærke til det, jeg ved ikke om de zoomer ind eller noget med, og den bliver opdateret, men så kan man se, sådan der, Lars. Det er jo ikke meget hurtigt, end det plejer at gøre. Det gør det faktisk ikke. Sådan. Mod. Ny mand i feltet. Mads Lykken. Mads Lykken. Lykken. Det er Lykke. Det er sjovt. Så kommer en oversider, fordi... vi går det om. Vent. Du er nær at gå helt galt. Nu. Så kan du. Så. Det er en oversider. Nej. Det er ikke en oversider. Det er ikke en oversider. Kommer der. Nu! Lykke kommer til at stå der. Vi trækker imens. Så kan ingen få styr på det. Nu! Anders Schmidt, kameramanden med de ømme klodser, skal stå der. Måske. Nu er det ikke. Tænk på om... Nu bliver vi nødt til at have en pause. Der var Mads. Ups. Den er tom. Ja. Anders Schmidt. Anders Schmidt kommer der. Skal spille mod. Jeg tror ikke, man kan gøre det hurtigere, end vi har gjort. Tror jeg ikke sådan her overhovedet. Rune Krøjs. Rune Duncan Lind. Cameron. Fonda Krøjs. Skal spille med Anders Schmidt. Det bliver et spændende match. De har spillet mange gange før. Ung og gammel nærmest. Ja. Som en mester af hans lærling. Det går med der. Det er nok nogen, tror jeg her. Jeg kan sige, at jeg lavede med det der. Det er... Uni! En forsvarende mester i hovedturneringen. Han har ikke været så god i hovedspilsturneringen. Han er faktisk været rigtig dårlig. Ja. Går der så det? Skal spille mod... Hvem er at trække? Kaptajnen! Den forsvarende hovedspilsmester. De har spillet mod hinanden. Det er nærmest den forsvarende mesters onde ånd. Altså Tunis onde ånd, kaptajnen. Ja, han er altid så meget træk. Ja, har du? Sådan. Ja. Nu skulle lige tage is. Det er faktisk lidt. Kristoffer! Wow! Du skal spille mod
Så er det spørgsmålet, jeg kan ikke have du overblik over, hvem der tager tilbage. Det er Ikke en eneste. ikke noget. Matt, måske. Det var en ydmygelse sidst jo. Lad det den sidste mand, så kunne jeg trykke på det. Matt, Gentagelse af første runde for du sidste tror år. folk, det er fikst. Matt, lad os spille greve. Matt, og så vil den opmærksomme Darkonet tilbage. Du er opmærksom læser. Jeg skal sidde over til sidsten. Det er Kajnikker. Søren Kajnikker. Vi husker dig i år, du var pragtfuld. Du skal sidde over. Sådan ser det ud. Jeg tænker på, om du lige vil gennemgå, mens jeg tager noget is. Det kan du tro, jeg vil. Første match. Allan versus Jo. Anden match. Kim versus Spy. Det vil sige direkte i sort skærm. Tredje match. Kløe mod Hassefar. 4 match. Mads mod Oversidder. Det vil sige direkte i kvartfinalen. Har vi Anders Schmidt versus Rune. Det er meget irriterende det der. Så har vi... Ja, tak. Meningen, det skulle være seksuelt på nogen måde. Det er bare... Vi når det ikke! Så har vi Julie mod kaptajnen. Så har vi mig mod Matt. Så har vi Kajnikker, som sidder over. Det er det. Okay. Tak for i år, eller tillykke med det. Det bliver pisse godt, vi ses på det. Det er det. Det er det. Det er meget godt. Hvad er det mere?